måneder siden, at I valgte en ny regering, og Enhedslisten fik sit bedste valg nogensinde. Og jeg vil gerne bruge lejligheden til at sige tak til alle jer, der enten satte jeres kryds ved os, eller hos en af de andre partier, som nu danner flertal. Det betyder jo, at vi for første gang i 10 år faktisk har mulighed for at skabe et samfund, der er mere frit, mere bæredygtigt og mere solidarisk. Den mulighed må vi ikke spilde. Og siden vi fik en ny regering, er der sket vigtige fremskridt. Sammen med regeringen lavede Enhedslisten i efteråret en finanslov. Det var den første finanslov i 10 år, der ikke medførte nye udlændingestramninger. Og det var den første finanslov i 10 år, som faktisk øgede ligheden i det danske samfund. Vi afskaffede fattigdomsydelserne, så 15.000 mennesker blev løftet ud af fattigdom. Vi forbedrede arbejdsløses muligheder for efteruddannelse. Vi skaffede 0,5 milliard til at ansætte pædagoger og pædagogmedhjælpere ude i daginstitutionerne. For slet ikke at glemme, at vi satte gang i meget vigtige initiativer for at beskytte vores drikkevand. Vi gav økologien et betydeligt løft, og vi påbegyndte en indsats mod farlige kemikalier i forbrugerprodukter. Men det var selvfølgelig ikke alting, vi fik løst med finansloven. 160.000 mennesker er blevet så hårdt ramt af den økonomiske krise, så de nu står uden et job. Og samtidig står vi i en meget alvorlig klimakrise. Forskerne fortæller os, at vi har 3 år til at forvente årtiers stigning i CO2-udledning til et fald. Lykkes det ikke, så kan vi altså kun gisne om konsekvenserne, men meget tyder på, at det at få sin kælder fyldt med kloakvand, det er småting i forhold til, hvad en klimakatastrofe vil føre med sig. Og derfor så er jeg også utrolig glad for, at vi for blot en måned siden endelig fik lavet en energiaftale. En energiaftale, der vil skabe tusindvis af nye arbejdspladser. Og jeg vil faktisk gerne kvittere for, at det lykkedes regeringen at fastholde det ambitionsniveau, som de havde aftalt med Enhedslisten inden valget. Det synes jeg egentlig kun, vi kan være tilfredse med. Men når det er sagt, så er det altså også vigtigt, at vi ikke stopper her. Hverken klimakrise eller jobkrise er jo løst med energiaftalen. Jeg vil derfor bruge denne 1. maj til at sende en helt klar opfordring til regeringen. Lad os nu fortsætte i det gode spor. Lad os arbejde sammen om at skabe flere arbejdspladser og flere praktikpladser til de mange unge mennesker, der drømmer om at få en uddannelse, men som ikke kan få lov. Vi kan ikke være ungdomsarbejdsløsheden bekendt. I stedet for bankpakker, så har vi brug for jobpakker. Vi skal renovere vores jernbaner, vi skal bygge cykelstier, og vi skal omlægge vores landbrug. Danmark skal ikke længere være et land, der masseproducerer svin, som vi sender ud af Danmark for at blive slagtet. Nej, vi vil have arbejdspladserne her. Vi vil have et landbrug, der skaber liv og arbejdspladser på landet, og som forarbejder fødevarene, som vi kan være bekendt. For at løse arbejdsløshedsproblemet, så er vi nødt til at skabe arbejdspladser. Men vi er også nødt til at tænke i at dele arbejdet bedre. For vi befinder os jo faktisk i en lidt absurd situation, hvor en del af befolkningen arbejder så hårdt, så de har svært ved at få arbejdslivet til at hænge sammen. Ja, nogle bliver endda syge af det. Mens andre går rundt uden for arbejdsmarkedet og drømmer om at få lov til at være med. Hvorfor er det, at vi ikke deler opgaverne imellem os? På den måde kan vi alle sammen få mere tid til vores børn, så de ikke behøver at opholde sig i en institution i over halvdelen af deres vågne timer. Vi kan få mere tid til at kysse kæresten og gå ud og nyde den natur, som regeringen heldigvis vil have mere af. At bekæmpe arbejdsløsheden, det burde være regeringens højeste prioritet. Desværre er det som om, at vores gode venner i regeringen en gang imellem har lidt mere travlt med at bekæmpe de arbejdsløse, end med at bekæmpe arbejdsløsheden. De snakker meget om ret og om pligt, men de glemmer, at det er utrolig svært at gøre sin pligt, når der ikke er noget arbejde at få. De glemmer, at hver gang der er et ledigt job, så er der altså 10 arbejdsløse.
De taler meget om et opgør med krævementaliteten. Og vi er sådan set fuldstændig enige i, at der er rigtig mange steder i vores samfund, hvor der er brug for et opgør med krævementaliteten. Men det er altså ikke hverken skattelettelserne til de rigeste, eller bankerne, eller de fede ministerpensioner, som regeringen vil gøre op med. Nej, regeringen har rettet skytset mod dem, der har allermindst. Det er altså ikke godt nok. Når danskerne stemte højrefløjen ud af regeringskontorerne, så var det næppe, fordi de ønskede, at den usolidariske højreorienterede politik skulle fortsætte. Derfor vil Enhedslisten også gerne sende et helt klart budskab til regeringen i dag. Det er på tide, at vi får ryddet op efter højrefløjens forringelser. Højrefløjen halverede dagpengene og gjorde det sværere at genoptjene retten til dagpenge. Hvis vi ikke gør noget nu, så betyder det, at når vi mødes igen næste år, så kan tusinder være faldet ud af dagpengesystemet. Det er ikke og vil aldrig blive venstrefløjens opgave at gøre livet surt for de arbejdsløse. Og det er ikke venstrefløjens opgave at udhule velfærdssamfundet. Det er vores opgave at skabe nye jobs og at styrke fællesskabet. Det fællesskab, der gør, at ingen bliver sat på gaden, hvis ulykken er ude og arbejdsløsheden rammer. Og ulykker kan ramme os alle sammen. Det kan ramme vores familie, det kan ramme vores venner, og det kan ramme vores kolleger. Det er fællesskabet, der har skabt det Danmark, vi kender, og hvor vi alle sammen kan være trygge. Hvis regeringen vil, så står Enhedslisten parat til at fortsætte det gode samarbejde, så vi kan virkelig gøre flere af de forandringer, som vi hver især lovede danskerne at gennemføre. I den seneste tid har regeringen haft meget travlt med at lave aftaler med højrefløjen i Folketinget. Det er den højrefløj, som vi i årevis kritiserede for at ødelægge velfærden, og som vi sammen førte valgkamp imod for bare ganske få måneder siden. I stedet for at spille sammen med deres eget hold, så er det som om, at de lige nu spiller bolden over til modstanderen. Det undrer os, og det bekymrer os. Det bekymrer os, at regeringen har lagt en kurs, som ligger til højre for, hvad den lovede inden valget. Det er en kurs, som har skuffet rigtig mange af dem, som troede og håbede, at en ny regering ville gøre en ende på 10 år, hvor uligheden voksede og velfærden blev udsultet. Det er også derfor, at det er vigtigt at få slået fast, at der ikke er nogen, der tvinger regeringen til at lave aftaler med højrefløjen. De har alle muligheder for at bruge det flertal, de har sammen med Enhedslisten. Hvis de ønsker at gennemføre den politik, som de gik til valg på, så står vi til rådighed, både for forhandlinger og for kompromiser. Men jeg er også nødt til at sige, at hvis regeringens kurs skal ændres, så skal der pres på. Og det pres skal komme fra os alle sammen. Fra alle de fagforeninger og fagligt aktive, som kæmpede for en ny regering. Fra alle jer, som stemte på regeringspartierne, eller var ude at deltage i valgkampen. Fra alle dem, som er medlemmer i partiforeningerne, i Socialdemokratiet eller SF. Jeg håber rigtig mange af jer, der er her i dag, vil være med til at lægge pres på regeringen. Vi vandt valget sammen. Og vi har alle muligheder for at skabe et nyt Danmark. Et Danmark, der er mere frit, bæredygtigt og solidarisk. Den chance må vi ikke spilde. Så derfor, kære regering, lad os nu gøre det. Lad os nu vise, at solidaritet ikke bare er noget, vi snakker om på festdage som i dag. Et solidarisk samfund, det er noget, vi skal skabe sammen. Tak for ordet, og rigtig god 1. maj.